Kia var i mange år et bilmærke, der ikke var mange, der havde noget til overs for. Men det ændrede sig i 2007, hvor den her blev introduceret. En Seat, der havde 7 års garanti, hvilket betyder, at hvis du køber en i dag, så er der stadigvæk 3 års garanti på den. Men har du noget at bruge den lange garanti til, eller er den et solidt brugkøb? Det tjekker vi nu. Kia var kendt som et discountmærke, men undervognen på Seat er et meget godt bevis på, at der ikke blev sparet nogen steder, da de udviklede bilen. I princippet er den bygget op ligesom på en Golf eller en Focus med samme type bagaksel, hvilket gør, at den kører rigtig godt. Men hvis du hører knirke eller klonklyde fra forhjulsophænget, når du kører i en Seat, kan det være tegn på, at forbindelsesledet mellem krængningsstabilisatoren og forhjulsophænget trænger til en udskiftning. Har bilen kørt 100.000 km, kan støddæmper, fjeder og bremser godt være lidt trætte, men langt de fleste Seat har slet ikke kørt så langt endnu. Som sagt kører Seat rigtig godt. Ja, faktisk kører den lidt sportsligt, men du betaler for det med en stram og kontant affjedring. Vil du have en mere komfortabel affjedring, skal du vælge søsterbilen Hyundai i30. Du kan få din Seat med 5 forskellige motorer, 3 benziner og 2 dieselmotorer. Benzinmotorerne er meget pålidelige. Den mest udbredte er 1,4 liters motoren med 105 heste. Men skal du nå på arbejde i tide, så gå efter en 1,6 liters med 126 heste. Den mest harmoniske motor i Seat er dog den 1,6 liters diesel med 115 heste. Den er lidt dyrere end benzinmotorerne, men den har rigtig god trækkraft og lav forbrug. Dog har der været tilfælde med ødelagte turbolader, og så skal du tjekke, om den er svær at få i bakgear. Seat er som sagt bedre bygget end fortidens Kia-modeller, men der er dog plads til forbedring, hvad angår rust. Det gælder specielt bag på bilen, hvor du skal være opmærksom på tæring omkring stoplygten eller hernede ved håndtaget. Husk også lige at tjekke dørkanterne efter for rust. Og så er lakken modtagelig over for stenslag, hvilket især gælder motorhjelmen. Der var en gang, hvor det ikke var særlig opløftende at sætte sig ind i en Kia, men det lavede de om på med Seat, der både føles og synes mere lækker end dengang. Du finder dog stadigvæk billig plastik som det her, og det her, og det her, og så kan sæderne være lidt slidte og flade i det. Der er dog sjældent bøvl med noget, og ofte er der masser af udstyr, og så er Seat ikke mindst en af de mest rummelige i klassen. Det er altså ikke uden grund, at Kia Seat er kåret til årets brugtbil 2011. Du får den for 100.000 og op efter, hvilket ikke er meget mere, end du betaler for en ny lille undermotoriseret bybil.